syvende kapitel af Richard Berg om stilproblemet i den moderne kunst. Det er manglen, ja, og det hedder hovedfejlen ved den nye kunst. Det er manglen på klar motivering, som gør værkerne i det 20. århundredes ny kubist- og ornamentalkunst så stødende for vesterlændingens kunstopfattelse. Her berører jeg den ene af de to store fejl i den nye retning, som frem for alt har vanskeliggjort forståelsen af den. Men inden jeg går nærmere ind på disse fejl, er det mig magtpåliggende at sige, at jeg for min del synes, trods den overfladiskhed og det bluff, som desværre alt for meget er trængt ind i den og under tiden truer med at forrykke den, og trods de vildfarelser og inkonsekvenser, hvor i den i sidste tid er havnet, indebærer en i høj grad nødvendig reaktion mod det 19. århundredes illusionismes rådvillighed og sluttelige formopløsning. Efter en så lang periode af stilløshed fordres naturligvis en periode med den hårdeste stiltugt af matematisk skønhedsstræben, der som ligevægten mellem kunstens to sider skal genoprettes. At den desværre ikke er blevet genoprettet, men at reaktionen har antaget så voldsomme, overdrevne og ensidige former, viser imidlertid ikke alene tidens fejlsyn, men viser også, hvor ensidig og overdreven den forrige periode har været i netop modsat retning. Og hvor voldsomt de moderne kunstnere mener at måtte tage fat for at få kunsten skudet på ret køl igen. I deres beundringsværdige iver har de ofte forårsaget ny kendring, men i modsat retning. Det, som først og fremmest har forhindret publikum i at stille sig sympatisk over for retningen, det er, som jeg lige sagde, at den nye kunst sjældent eller aldrig giver ringeste motivering. Hvorfor den anvender så stærkt stiliserede former. Til at denne kunstretning er en reaktion mod en tidligere og modsat stil, er i længden ikke motivering nok. Abstrakte, geometriske og rent ornamentale former sårer vesterlændingen, når de umotiverede optræder rundt i den frie kunst. At en fri og fed oliefarvekunst indfører en sådan stærk stilisering af naturformerne, må forekomme tilskueren lige så absurd, som når han på forsiden af St. Markuskirken i Venedig ser oliefarvemalerier af Titian illusorisk gengivende i mosaik. Begge dele er lige meningsløse. Georg Goethe har allerede for 5 år siden i en artikel i Nordisk Tidsskrift på en meget klar måde påviser den nye kunst bristende evne i den henseende. Han påviser der, hvorledes al slags geometrisering af naturlige former tydeligt peger bort fra den frie kunst, hen mod arkitektur og håndværk. Den ligefrem råber efter arkitektonisk grundlag og den allerintimeste tilslutning. Så snart der finder en sådan tilslutning sted, bliver det både naturligt og begribeligt. Alle mennesker forstår straks, at kravet om lighed med virkeligheden må blive et helt andet, så snart der er tale om dekorativ såkaldet anvendt kunst, så at man for eksempel ikke kan forlange nogen behagelig og intim indleven i, eller forlange nogen naturillusion af en panneau i et skab, hvis denne er udført i marketeri. For vesterlændingen klare grunde, så er han tilfreds, men han gør ikke unødig eller umotiveret vold på sin naturfølelse, sin nedarvede omfattende interesse for form. Der er efter min mening noget i høj grad ulogisk i den moderne kunst fordring på, trods sin til det yderste udpræget dekorativ stil, at være en fri kunst, ligesom naturalistkunsten. Det var manglen på arkitektur, som i det 19. århundrede forrykkede den frie kunst. Det ser ud til, at den samme frihed også skal føre det 20. århundredes kunst på glat is. Og dog gør kravet om en fast ornamental kunst sig mere og mere gældende. Lejekasernerne med deres upersonlige og tilfældige hjemsted for mennesker er dog delvis begyndt at afløses af egne hjem. Bygget og indrettet med personlig smag.
Engang havde vi her i Norden, særligt i Norges dale, en virkelig ornamental hjemmekunst. Så storartet, ren og naturlig, så logisk, matematisk og samtidig fuld af fantasi, at man havde grund til at håbe, at vi netop her i Norden skulle få noget at se i en form, der svarede til vor tid, hvis kunstnerne vendte deres hu i den retning. Men indtil videre ser det ikke meget sandsynligt ud. Så længe den moderne kunst pukker på sin fulde frihed, og så længe den stadig alene anvender de bløde, flydende, olieagtige og lærede naturalistmidler til sine hårdhændede stiliseringer, så længe kan man ikke håbe på en virkelig renaissance i stilkunsten. End mindre på nogen forståelse mellem publikum og kunstnerne. Og endnu mindre kan man håbe på den mulighed, som man længes efter i og gennem en dekorativ stilkunst, at lede kunstnerne ind på baner, hvor de sikkert skal blive til mere glæde og mindre bekymring for samfundet og for sig selv. Jeg går nu over til at tale om den anden store fejl ved den moderne kunst. Lige siden antikken og op til vore dage har i de fleste af Vesterlandets kunstskoler, særligt efter kristendommens indførelse, mennesket, både legemlig og sjælelig, været det centrale i kunsten. Det faste punkt, hvorom det hele har drejet sig. Menneskets åsyn er det, der udmærker den kristne kunst frem for hedningetidens. Således begynder også Johnny Rosvall den store svenske kunsthistorie, som udkom i 1913. I det 20. århundredes nye kunst, den svenske som den udenlandske, er dette forhold blevet væsentligt forandret. Mennesket er pludselig blevet en arabeske, intet andet, og som sådan på lige trin med andre arabesker. L'école moderne de peinture med parat la plus audacieuse qui est jamais et elle a posé la question du beau en soi, elle veut se figure le beau dégagé de la délectation que l'homme colle à l'homme, et depuis le commencement de temps historique on a Og en artist europæen n'avait jamais osé cela. Således skriver kubismens store profet Guillaume Apollinaire i sin bog. Le peintres cubistes, kunstneren søger ene det skønne i og for sig, befriet fra hver tanke på det menneskeligt skønne, som man siger er noget, der kun vedkommer naturen og livet. Interessen for mennesket er i kunsten nu død. I stedet lever det matematiske i ren kultur og alene herskende. Et eksempel. I en tegning af Henri Matisse forbavsedes jeg første gang jeg så den over, at kunstneren gjorde hovedet og fødderne, men særligt hovedet på en kvindelig figur, uformelig stort. Så stort, at hun lignede en dværg. Det gjorde formentlig ondt i min egen krop, da jeg betragtede tegningen. Jeg synes, jeg selv var vanskabt. En af hans tilhængere gav i La Grande Revue en forklaring af og et forsvar for denne voldsomme deformering. Deraf fremgik, at kunstneren gjorde kvinden vanskabt, for at baggrundspartiet mellem figurens yderlinjer og papirets yderkant derigennem kunne få en smukkere ornamental form. Eller for at anvende hans egne ord, pour que le blanc laissé entre le bord de papier et le trait noir formant une ornamentation expressive. À un mode l'architecture que Matisse a construit avec ses fragments disproportions et une architecture solide dont toutes les proportions sont juste la figure qu'elle représentait ne donne pas impression de la nature
Talgion lavou coramment. Kan man tænke sig en dybere foragt for mennesket i kunsten, med disse ord indeholder, end disse ord indeholder? Kunstneren har gjort menneskets skikkelse vanskabt, for at baggrund derigennem kan blive smukkere rent ornamentalt set. Dette er både fra vesterlandsk og fra østerlandsk synspunkt absurd. Og dog vil jeg indrømme, at når det er lykkedes en at indstille sin vesterlandske natur så pas, at man helt skyder det moderne menneskes indgående kendskab til og følelse for det menneskelige legeme til side, helt bekæmper hver tendens til indlevelse og til sidst hypnotiserer sig selv til at glemme, at det, man har foran sig, er billedet af et menneske, ja, så kan man også til slut indrømme, at de ornamenter eller arabesker, som kunstneren har indskrevet på papirets flade, har en fuldt ud matematisk holdning og en behagelig overfladevirkning. Men vel at mærke, denne matematiske holdning er hverken strengere eller skønnere end den, som man for eksempel finder på de bedre græske vase.